Så er jeg ved at være klar til at hente min Charlie her. Min søn kommer lige om lidt, og så kører vi. Jeg skal have lavet noget ved udstødningen, så den ikke forurener sådan. Og jeg ved også godt, det er en gammel bil. Det her, det er en prøve for mig at komme ud og autocamp. Så jeg vil ikke ofre en hel formue, som jeg kommer til at kalde Tulle. Når Tulle, Albert og jeg vil ud på tur. Yes. Så jeg håber, I vil følge mig på min rejse. Jeg optager lige lidt i dag, når det er, vi kører i bilen. Og så når vi selvfølgelig kommer frem og det hele. Fordi jeg vil lægge noget op her på Facebook, men der kommer også noget på YouTube, for jeg har en YouTube-kanal, hvor det også skal køre på. Så I alle sammen kan følge mig af dem, der vil være med på den her rejse her. Jeg glæder mig i hvert fald. Tak skal I have.